Hej og velkommen. I dag skal jeg vise noget om pi. Og pi, det er 3,14. Og pi er i alle cirkler. Og hvis vi måler den her, så er omkredsen 36,4. Og diameteren er 12,8. Og hvis man dividerer det, så bliver det 3,14. Og så går vi herover for at tage et andet eksempel på den her lampe. Så måler vi omkredsen. Og diameteren 25, og så bliver det 3,14, og det er i alle cirkler. Tak.